er på vej ned og møde hende, der har politianmeldt mig for blasfemi, som hedder Lise Holm, som er katteopdrætter. Jeg ramte kraften i kat. Hun har politianmeldt mig for blasfemi for den der stille og rolige Jesus-joke, jeg lavede, og nu skal jeg lige have en snak med hende om. Det er der, hun bor. Det er skide godt. Skal jeg lige have en snak med hende om det måske ikke lige at gå over grænsen, og lige fra en politianmeldt mig for en joke, som bare var ment i sjov. Altså, jeg synes måske, det er lige lovligt voldsomt. Det gider sgu ikke. Og så har jeg taget en flaske vin med til hende, og så tror jeg, hvis det er det. Nej, det er det ikke. Jeg hedder Uffe Holm. Er det dig, der er Lise Holm? Ja, men hvis det ikke er Mjævs, så kommer du ikke ind. Nej, men jeg skal ikke ind. Jeg skal bare lige snakke med dig. Har du set Mjævs? Er det sådan en strivet, ikke? Ja. Nej, det har jeg ikke set. En lille kisser. Ja, det har jeg ikke set. Det har heller ikke set. Kan du ikke lige åbne, for jeg vil gerne lige snakke med dig, faktisk. Jeg har også taget noget vin med til dig. Nej tak, jeg drikker ikke. Jeg har ikke noget at snakke med dig om. Jo, det er fordi, du har politianmeldt mig for blasfemi. Er det dig? Ja. Dit onde menneske. Nej, men det er der... Nå. Bliv bort. Gå væk. Jamen, jeg kommer bare forbi for at give dig en flaske rødvin. Jeg skal ikke have noget vin. Nej, men det er jo ikke fordi... Jamen, hey, det er jo bare... Hun er jo sindssyg. Jeg troede, du var gået til helvede. Nej, nu må du lige stoppe. Du skal brænde op i helvede. Rolig. Prøv at her. Det er bare fordi, du er ligesom politianmeldt mig for blasfemi, og jeg kommer bare ligesom for at høre, hvorfor. Hvad har jeg gjort dig? Og det er jo bare en joke, det er bare for sjov. For sjovt? Tror du, Jesus synes, det er sjovt at få et søm igennem hånden? Nej, men det er jo bare, altså, det er jo, sådan er det jo. Han slap jo fri. Det er bort. Nej, men han slap jo. Vil du have noget rødvin? Nej, jeg skal ikke have noget vin. Vin bort, siger jeg til dig. Nej, jeg går ikke. Nu får vi lige snakke sammen på. Det er en stille og rolig joke, og det er kun sagt i sjov. Har du set Mjævs? Du har ikke set Mjævs? Nej. Nej. Jeg har ikke set det. Han krasser dig. Han krasser syndere som dig. Dit ægle menneske. Du opdrætter katte, kan jeg så forstå. I Guds navn. Ja, men prøv her. Det... Hey. Der står i Bibelen. Og nu citerer jeg. Og ulækre stand-up syndere skal brænde op i helvede. Ja, rolig. Hold nu, prøv her. Det er en jumperbog, ikke også? Tykkegummikongen. Det er jo intet med Bibelen at gøre. Har du tabt småkagerne? Jesus var kongen. Bliv bort. Væk med dig. Hun har jo tabt den. Hun har jo tabt småkagerne, altså. Er det dig, Mjævs? Nej, men jeg vil bare komme med en flaske vin, og så synes jeg, at vi skal... Altså, jeg har ligesom taget joken. Jeg har jo taget joken... Jeg drikker ikke vin. Nej, men jeg har jo taget joken ud af showet. Ikke? Så synes jeg måske... Er det ikke noget med, at Jesus han rendte rundt og tilgav folk? Måske skulle du tilgive mig, og så er alle glade. Hvad er det for en vin? Det er noget fransk noget. Ja. Skal vi så lige give hånd og sige det er okay? Rish! Hvis du ser ham hjem, så siger han skal komme hjem til mor. Ja, det er fint nok. Gisse!